Klokken er 8:30 om morgenen. Skal være på arbejde snart. Ja, så lidt over mig i dag. Så. Skal bare lige have lidt hurtigmåner, og så skal vi afsted på arbejde. Planerne for i dag er faktisk ret simple. Der sker ikke så meget. Der er ikke så meget i kalenderen. Men nej, det der sker i dag, det er først, så skal alle studie. Det er, jeg vender tilbage. Så ved jeg den. Nej, men planen er faktisk simpel i dag. Der sker ikke så meget. Der er først så er uddannelse. Det skal være uddannelse fra 9 til 2. Men ja, så burde faktisk have gået for... Jeg burde faktisk have gået nu. Shit. Men jeg skal lige have noget mormor. Ellers så skal jeg bare ikke. Der er næsten ikke sovnet, så... Og så falder jeg i søvn på ved 6-7-tiden. Og så vågner jeg igen her klokken 12:30. Så nu er det bare hurtigt spise nogle morgenmad. Og så klokken 8:30. Og så og så er jeg stået på arbejde. Så vi ses på arbejde. Nej, på studie. Og så efter arbejde. Okay, så nu skal vi også se afsted. Jeg har lige spist morgenmad. Så har jeg lige fyldt min Starbucks kop. Så at jeg har noget at drikke. Løber af. Så den her køleskabet igen. Og så time to go. Så vil jeg slukke lyset, og så er det afsted. Så hvis jeg kan få lov til at åbne den her. Nej, og så efter det jeg så skal efter uddannelse i dag, det er, nu lægger jeg lige op på koppen, det er, grafisk design arbejde. Jeg har lavet nogle videoer til sociale medier, og jeg har lavet nogle logoer, som jeg kan lave nogle videoer omkring. Og så tænker jeg, og så skal der uploades nogle opslag, og ja, det er faktisk det. Så jeg ved ikke, om der er andet på planen lige nu, men det finder vi ud af. Så nu er jeg på vej ind på uddannelsen. Kørsel med kontoture. Så får vi tilbudt turen, som vi plejer.
Okay, så lige nu er jeg i gang med at redigere nogle videoer til taxafirma her i Randers, og der er jo mange videoer, der er vel 3-4 videoer, som der lige skal laves færdigt. Så det er det, jeg er i gang med lige nu. Lige nu er jeg alene inde på uddannelsen. De andre er ude på en tur. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid de er afsted. Men så imens de er det, så er jeg i gang med at redigere videoer. Og har også været i gang med at lave et logodesign. Det kan jeg fortælle om mere i en anden vlog. Det er noget helt andet, som jeg lige kan fortælle om senere hen. Så, men ja, det har jeg været i gang med at designe også. Startede på det starten af sidste uge. Lige færdig designede det i dag. Så nu skal der egentlig bare laves et brand, så at det ikke bare, er sort og hvidt, men at, at der er et reelt brand bag logoet. Så det kommer til at se godt ud. Og så har jeg været i gang med at sende nogle mails til nogle samarbejdspartnere omkring nogle prislister. For at så gør det egentlig bare hurtigere, når det er, at der er en kunde, der spørger om, hvad det koster for eksempel printet nogle visitkort, så skal jeg ikke til at skrive til min samarbejdspartner, der er et trykkeri, om hvad det koster. Men så kan jeg bare gå ind på den prisliste, og så kan jeg sige, okay, 100 stykker vil det koste det her, eller sådan noget. Så det er jeg været i gang med nu. Så ja. Så nu er jeg kommet hjem, fået et brev fra min uddannelse, kan jeg se. Og så var jeg lige i en genbrugsbutik, hvor der lige var sådan nogle her, man kunne få med. Der. Og så noget optageudstyr, fordi jeg vil optage en podcast i morgen i forhold til noget uddannelse. Så, that's good. Så nej, nu er jeg bare lige hjemme. Jeg vil lige se, hvad der er i det her brev der. Så må vi se, hvad dagen bringer på. Så jeg er lige ringet op en, jeg forhåbentlig skal gøre noget forretning nu. Jeg vil gerne lige mødes. Så det skal være der om 20 minutter. Så. Ja, så nu er jeg på vej ned til det. Forretningsmål. Forhåbentlig så kommer det til at gå godt. Må ikke. Forhåbentlig går det min vej. Men jeg kan ikke fortælle så meget om det lige nu, fordi der er stadig noget fortrolighed og sådan noget indblandet i det. Så der går lige lidt, før jeg fortæller om det. Men forhåbentlig snart kan jeg snakke om det. Så nu er jeg på vej derned. Og så må vi jo så se, hvordan det møde går.
Der er ikke så langt hen til nu. Man kan faktisk se, at jeg er tidlig på den, i forhold til, hvornår jeg har aftalt med ham, at jeg skulle mødes dernede. Så, men ja, jeg vil give jer en opdatering, når det er, jeg er færdig med det møde. Så jeg tror ikke, det tager, jeg tror, det tager en halv times tid, og så er jeg færdig med det. Så vi ses efter der. Så er jeg lige blevet færdig med det der forretningsmøde her. Det gik faktisk rigtig godt. Ser ud til stille og roligt at gå min retning, så det er dejligt. Der er bare lige en ting, det er, at han venter, at ham jeg var til møde med, han venter svar på en anden, som lige skal svare om, for at jeg kan få noget at vide. Så, men ellers så indtil videre, så går det faktisk rimelig godt, ser det ud til. Det går næsten efter planen, så, og vi måske får den løsning, der fungerer bedre for den situation, det kommer til at være. Så nu må vi se. Jeg lavede lige en video i går, som ligger ude på Instagram og TikTok, LinkedIn, Facebook, hvor at jeg viste, at jeg havde lavet et redesign af det her logo. Det her redesign. I kan også lige se videoen på linket i beskrivelsen. Der er et link til videoen. Og ja, så nu har jeg et logo, der skal laves. Og så tænker jeg også lige at redigere lidt af den her vlog. Så er det noget af den i hvert fald er redigeret. Så nu må vi se. Jeg har været i gang med at redigere videoen, vloggen, som du ser lige nu. Den har jeg været i gang med at redigere nu. Det ser faktisk rimelig godt ud. I forhold til, at det er rigtig længe siden, at jeg har snakket til et kamera på den her måde. I forhold til at lave en vlog ud af det, eller bare generelt en YouTube-video ud af det, så synes jeg, at det bliver rimelig godt indtil videre. Men jeg tænker faktisk, at jeg afslutter vloggen af her, og siger tak for at I så med. Jeg håber, I vil se med i næste video, og håber, I vil subscribe, like og kommentere på den her vlog. Også skriv sådan, hvad I gerne vil se på kanalen. Der kommer til at være nogle forretningsting i fremtiden, der kommer til at være nogle personlige ting, der kommer til at blanding af det hele, sådan generelt. Så ja, jeg håber, at I vil se med i næste video.